comes De Gea nowhere near it, and Liverpool have the lead through Daniel Agger. Det er svært at se, hvor han skal sætte den ind, Mikkel Hansen. Ja! Den er der! Velkommen til Super Vest. Her er der mulighed for at kombinere fodbold og sport. Jeg forsøger også at have mulighed for at kombinere din sport på kryds og tværs. Og forebygge dine skader i øvelsesløsning hernede i det her rum. Så vi kan se, at der er eksklusive muligheder for styrke. Selv som lærer til Super Vest kan man kombinere sport og udvikling. I Super Vest har vi også mange alternative sportsgrene, blandt andet ridning, ishockey, svømning og skydning. Hvis du er rigtig god til nogle af disse ting, kan du komme op på denne væg. Velkommen søde børn. Her skal I både lære noget og have det rart. Super Vest er også meget skole.